Emeralds Boy Ask Set er en 3-årig hengst efter Emerald van Reudershof, Cornet Obelinski og Calypso Ask. Emeralds Boy er et af de nyeste skud på stammen i Studeri Askes hengstekollektion. Han blev som følge erhvervet til studeriet på auktion i Sangersheide og kan med sin afstamning og lette type tilføje både spændende nyt blod, men er også en meget moderne og velspringende ridehest. Hengstene i hans afstamning er ekstraordinære tophengste, der virkelig har markeret sig i både avl og sport. Hans far, Emerald van Reudershof, har deltaget ved OL og vundet adskillige femstjernede Grand Prix'er med hollandske Harry Smulders. Hans søn Igor var i 2019 en del af det belgiske landshold, der vandt guld ved EM i Rotterdam. Det er ikke kun hengstene i afstamningen, der er værd at fremhæve. Det er hopperne bestemt også. Hans mormor Halina, også kendt under sportsnavnet Britex Hollywood, har selv gået 160 cm klasser og er både mor og mormor til flere afkom, der har haft succes i op til 155 cm. Desuden er hun mor til den kårede hengst Arkansas Set. Emeralds Boys mor, by Cornet, er efter legendariske Cornet Obelinski, og hun er trods sin unge alder som avlshoppe allerede mor til 3 afkom, der går mellem 130 til 140 cm på de internationale springbaner. Emeralds Boy Ask har i 2021 været fremstillet til kåring i dansk varmblod. Emeralds Boy Ask er en utrolig spændende unghengst, der har gennemgået en fantastisk udvikling. Han har jo en utrolig spændende afstamning med hengste som Emerald og Cornet Obelinski og ikke mindst Calypso Ask i sin afstamning. Jeg glæder mig rigtig meget til at se, hvordan han udvikler sig, når vi begynder at springe ham lidt med rytter, når han bliver lidt ældre. Jeg synes i hvert fald, at han er en rigtig dejlig hengst.